Spøttrup Kro havde rammerne, Rødding-Ramsing Pensionistforening initiativet og Spøttrup Lokalhistorisk Arkiv alle historierne til en tur ned ad Glemsens Vej. Og det samarbejde er kroejer Alex Kirkegaard godt tilpas med. Jamen det her det er jo bestilt af Pensionistforeningen, og de bruger os en del, og vi har det jo sådan, jo mere forskelligt der sker på kroen, jo bedre. Så vi takker kun hver gang, at der er nogen, der vil bruge Spøttrup Kro. Til denne film eftermiddag. Egon Hørby, ja. Hvad er det, I kommer og fortæller om i dag? Ja, vi kommer lidt og fortæller om Spøttrup Lokalhistorisk Arkiv, og hvad vi har på Spøttrup Lokalhistorisk Arkiv også. Hvad er emnet for i dag? Det er sådan set lidt film, som er optaget her i Spøttrup og omegnen også, og lige stand i salen, og der er lidt rundt omkring fra her også. Vi har en film, vi viser her til at starte med, som Tage Folkenberg her i Rødding har optaget for mange år siden. Det var så ham hen i Balling, der handlede med kreatur. Så tabte han sig, så må han vælte huset, så kom bygget igen. Det er så igen kreatur der. Og der ligger der stadigvæk den dag i dag. Og der ser faktisk også sådan ud. Det er den hyggelige sådan. Det er så samme for ham der bygger. Og jeg har Thomsen, der er nok nogen, der kan huske også. Men det er ham kender. Det var det grønne lyn. Jeg får en god her. Vi kender alle fornemmelsen af at tage de gamle familiealbums frem og genkalde os situationer og personer, der egentlig var gået i glemmebogen. Men mange er ikke klar over, at der ligger guldgruber af materiale fra vores egen på Spøttrup Lokalhistoriske Arkiv i Balling, både i tekst og på film. Egon, hvem var Folkenberg? Tage Folkenberg, han var gammel rejsebiograf, direktør her i Vestsalmen også, og rejste rundt med altså spillefilm, rejste rundt og viste dem i forskellige forsamlingshuse og rundt omkring af også. Og han er gammel rødingbo, altså født her i Rødding også, som har været her og uddannet som, jeg tror nok, han er uddannet som elektriker ved hans far her også, der som var helt elværksbestyrer. Så det var en herlig fylde. Jeg har kendt Tage Folkenberg lige fra hvor helt lille også. Så det var en farverig person, også. Det er helt sikkert. Ja, det er jo alt sammen. besøgende, så må det op til at festen, den udvikling, det er det ret morgen. Og hvis man nu er interesseret i at se nogle af de her film, hvor er det så, man skal hen? Så skal man på Spøttrup Lokalhistorisk Arkiv, og der kan man altid gå hen og få dem og se dem hver dag og alting. Vi kan bare sætte dem på computer, og så kan, så kan man se dem der, og der er ingen problem med det. Og vi har også en masse andre film fra hele Vestsalling her også. Det er ikke bare dem fra Tage, men vi har en masse andre film også.